man kører simpelthen på. Jeg vil sige, altså sådan her kan man køre, og man kan også køre sådan her. Det betyder ikke så meget. Glas, det er meget hårdt. Sådan, så det er ikke sådan, at vi ridser glasset. Skal vi kigge på i dag, Mathias? Jamen, i dag, Anders, der skal vi kigge lidt på, hvordan vi får styr på vores forrude, hvis den er rigtig beskidt. Ja. Når ruderne begynder at hoppe, det var ikke det, jeg ville have sagt. Når viskerbladene de begynder at hoppe, det kender I nok godt alle sammen derude. Det her med, at ruden den er beskidt, den er fyldt med vejfilm, og selvom vi bruger sprinklervæske og sådan noget, den bliver aldrig nu sådan ren. Den er sådan lidt, den har sådan fedtet hen i overfladen. Hvordan fjerner vi det? Hvis vi gerne vil putte en rudeforsegler på forruden, hvad skal vi gøre for at forberede forruden, inden vi putter rudeforsegleren på? Og har vi en rudeforsegler på, og vil egentlig gerne lægge et frisk lag på, hvordan forbereder vi ruden til, at den er klar til at få en frisk behandling. Det er sådan set det, vi skal kigge på i dag. Men den ser jo fin ud, bilen, Mathias. Den er nyvasket og det hele. Ja, lige præcis. Er det så ikke godt nok, du har også vasket ruden? Jo, men altså, det er jo også, jeg vil sige, det er jo det, der er udgangspunktet, inden vi går i gang. Det er at sørge for at få vasket bilen, og så få så meget snavs af den, som er overhovedet muligt. Det er altid en god idé at starte på, hvad skal man sige, på en ren flade, når vi skal rengøre bilen. I dag, der har jeg Glarco Glass Compound med fra Sof 99. Og hvad er det så for en sag? Jo, det er et slibemiddel, som der er herinde i, og herude i enden. Der er sådan en overflade i filt, som man, når man trykker her på beholderen, så presser man slibemidlet ud i filt, og så kører man simpelthen Glass Compound roll-on på forruden. Og derved så får man slebet det, som der sidder rigtig godt fast i forruden. Og det er jo alle de her ting, som der nogle gange kan sætte sig, som der kan være svært at vaske af med kemi eller fjerne med kemi, gammel rudeforsegler, vejfilm osv. Og det er den perfekte forberedelse, inden vi påfører en ny rudeforsegler. Fordi, ligesom en lakken, at jo renere overfladen er, jo bedre performance får vi. Og jeg vil også sige, hvis du er i den situation, hvor at du bryder dig ikke om rudeforsegler, så er det her også en rigtig, rigtig god måde en gang imellem lige at få nulstillet forruden. Rengør også lige dine viskerblade, så kører det hele bare meget, meget mere lækkert. Nu har jeg læst mig frem til, Mathias, at man bare kan bruge citron, eller man kan bruge et æble og køre hen over forruden. Ja, citronen og æblerne, altså den her syren her, jeg har faktisk selv prøvet det. Hvor det godt kan løsne noget af vejfilmen, så fjerner det altså ikke de her ting, som der sidder rigtig, rigtig godt fast i forruden. Men kvæg, vi har slibemidler i produktet her, så kan de her slibemidler her, de kan knuppe de her ting her af. Men skal vi lige prøve at kigge på, hvordan de virker? Yes. Det er sådan set lige ud af landevejen. Super simpelt. Sof 99 de har gjort det nemt for os, at vi har beholder og applikator ud i et, så vi behøver ikke at have alle mulige ting fremme og få fedtet lapper eller sådan nogle ting. Der. Nu har jeg jo gummihandsker på, og det har jeg jo, jeg vil sige, primært for alle tastaturkrigernes skyld, men det er en helt anden snak. Skal ruden være, nu er den tør? Er det også det, den skal være? Eller? Altså, jeg vil sige, Sof 99 de anbefaler, at bilen er, eller forruden er nyvasket og tør. Jeg vil så sige, at jeg kan godt finde på en gang, at når jeg har vasket bilen, og mens ruden den stadigvæk er våd, så bruge produktet, fordi så vi sparer bare lige en arbejdsgang. Og vi kommer alligevel til at pjaske en lille bitte smule med vand igen, når vi skal fjerne produktet her. Okay, så det jeg hørte dig sige, det er, at det kan man selv vælge lidt. Ja, det synes jeg. Det synes jeg. Prøv en gang at komme nærmere her. Yes. Du kan se her, at når jeg trykker her, så kommer produktet ud. Ja. Og så er det sådan set bare at få det ud i filten her. Og du kan se, når jeg gør sådan her, ikke, så kan du se, at det er ligesom om, at ruden den forsøger sådan at afsky produktet. Og det er simpelthen fordi, at jeg har en rudeforsegler på i forvejen. Men den her rudeforsegler her, jeg synes, når jeg kommer op i en god hastighed, så synes jeg, at den fungerer fint. Men sådan ved bykørsel, der synes jeg, at den er lidt flad. Så nu her i mit tilfælde, der vil jeg godt lægge et frisk rudeforsegler på. Og der er det her, det er, hvad skal man sige, den perfekte forberedelse. Yes. Hvornår har man så fjernet rudeforsegleren? Jamen du kan se, at den prøver at afsky produktet. Når vi så prøver at køre hen over overfladen. Og den stopper med at gøre det. Så kan du se, at den stoppede med her. Så har vi fjernet rudeforsegleren. Yes. Så det er sådan set det, der er tricket. Og det gør man sådan set bare ud over hele ruden. Og man kører simpelthen på, jeg vil sige, altså
sådan her kan man køre, og man kan også køre sådan her, det betyder ikke så meget. Glas, det er meget hårdt, sådan, så det er ikke sådan, at vi ridser glasset. Der er nok også nogen, som der vil spørge, jamen, er det her også, er det sådan noget, som der også polerer glasset, så hvis jeg har nogle små ridser i glasset, sådan noget, ej, det er det ikke, det er slet, slet ikke kraftfuldt nok. Der skal vi over have maskinen på, så det her det er simpelthen noget, der bare sørger for, at vi får rengjort ruden helt i bund. Så på trods af, at du siger, at der er slibemidler i, så skal man altså ikke være nervøs for, at man får lavet ridser i forruden? Nej, absolut ikke. Absolut ikke. Altså, din ruder og glas, de er ekstremt hårde. Det er både godt og skidt, fordi får man en ridse i det, så kan det være ekstremt svært at fjerne den her ridse her. Men det gode ved det, det er også, at vi kan bruge sådan en type produkter her, uden at ja, det er bøvlet og besværligt på nogen måde. Og nu se her. Nu fik jeg kørt her, men jeg fik ikke rigtig kørt nok. Nu ser jeg, at den gamle rudeforsegler, den afskyer produktet, og det gør den også herude. Så når jeg ser, at det stopper, den her afskyning her, jamen, så er jeg good to go. Men, så det er så, fordi du har en rudeforsegler på. Hvis man ja, så ikke har en rudeforsegler, så ja, kan man ikke der, på samme måde se, hvornår man nej, er kommet. Der er det jo sådan lidt med gefylen, ikke også? Ikke? Men altså, hvis du kører sådan over nogle gange, sådan, så kommer du i bund. Man kan sige, det handler vel om, at den skal være helt klar. Det vil sige, at man skal ikke kunne se, at der sidder nogle fremmede elementer på ruden. Lige præcis. Og jeg vil også sige, at inden du går i gang, så kan du prøve at mærke på ruden og føles den ro. Jamen, så vil du tydeligt kunne mærke, når du er færdig, at ruden den vil ikke være ro mere. Den vil være glat i stedet for. Ergo, at så har vi fjernet alle de her ting, som der sidder på overfladen. Produktet her, det kan også, hvis du for eksempel har vasket, og du har fået lidt kalkpletter, så kan produktet det kan også hjælpe dig med at fjerne det. Jeg tror måske, jo, prøv at se hernede også. Der er faktisk en som der er den her bil her, som der har glemt at tørre af lidt hernede. Yes. Jeg siger ikke, hvem det er, men det er nok mig. Jeg afslutter alligevel. Og kalkpletterne, jamen, dem kan vi også godt komme af med, kvæg vi har nogle slibemidler i produktet. Og det er sådan igen det her med bare at få poleret lidt i overfladen, det må jeg egentlig godt sige, selvom det måske... Er det det, vi gør, Anders? Det er det jo i en mild form. Ja. Så nu kan man jo ikke se det her bagved ved den hinde, der kommer, men du tænker, når nu vi får skyllet produkter af, så... Vi tager lige en opfølgning, når vi er hele ruden igennem. Og der er vel det tager vel en 5 minutters tid, noget af den stil, kunne jeg forestille mig? Ja, det vil jeg sige sådan en rude her, hvis det skal være rigtig, rigtig grundigt. Og det kan også godt være, at du tænker, at jeg har nogle ruder sådan hele vejen rundt om bilen, nogle sidespejl og sådan nogle ting der. Jamen, der kan du altså også godt bruge produktet på. Jeg vil sige, sidespejlet, sådan personligt, der er lidt en slendrian. Nogle gange så får jeg glemt sådan, jeg var ved at snuble. Sidespejlet, der kan være lidt en slendrian. Jeg får simpelthen glemt, Anders, at få tørt grundigt af ind i sidespejlet. Ja. Det ved jeg ikke med jer derude. Det må I lige skrive ned i kommentarfeltet, hvor på bilen glemmer I at tørre bilen af? Er det spejlene? Er det dørfalser? Hvor er det henne? Lad mig lige prøve at høre. Jeg vil sige, dørfalserne, det er også en klassiker, at de bliver glemt i en normal bil. Ja, lige præcis, ikke også? Ikke? Så, men altså, spejlene kan man også sagtens bruge produktet i. Og det er jo ellers, det kunne man godt være lidt nervøs for, om de bliver ridset, men de er også faste nok. Ja, det er det. Det er det. Jeg håber ikke, der er nogen synsfolk, der sidder og kigger med. Med de der klistermærker, du har siddende der? Ja, de her klistermærker der i forruden. Ej, det skal faktisk sige, det vil faktisk godt lige komme ind på. Jeg fik faktisk bilen synet med det. Ja. Han sagde så, at vi skulle køre hjem og pille dem af bagefter, men han synede bilen. Så må vi se, om det går igen næste gang. Ja, må vi se. Ellers må det af. Ja. Det er ikke sådan, at man behøver at køre dobbelt, var jeg ved at sige. Altså, man kan, hvis man vil køre på kryds og tværs, men ja, man altså, behøver det, ikke. Det vigtigste det er, hvis man bare får kørt ordentligt ind. Altså, jeg vil sige, jeg synes ikke, der er så meget metode i det. Det handler bare om at komme hen over overfladen og få kørt godt i det. Og som du nok kan se så over i den anden side, der begynder det sådan at tørre sådan ind. Men altså, det betyder ikke så meget, men det skal jeg nok lige prøve at vise i næste step. Jeg vil nærmest sige tværtimod, at når det tørrer ind, så er det ligesom om, at så faktisk, hvis du går over ruden en gang mere på den side der, så ligesom om, at slibemidlerne bliver en lille smule mere faste, og så er effektiviteten faktisk en lille smule højere. Men ja, det er jo sådan noget, man kan lege lidt med derhjemme. Hvor mange gange er der til? Har du nogen fornemmelse af, hvor meget produkt du har brugt? Hvis vi kører bilen rundt, så er der nok til at køre bilen rundt et par gange, tror jeg. Ja. Og forruden en håndfuld gange. Man kan godt have, kan man sige, efter man har åbnet den, kan man godt bruge den igen. Absolut. Ja. Absolut. Og man skal ikke gøre så meget. Altså, der er ikke sådan noget med, at man skal
skylle den af eller noget som helst andet her. Det er bare sådan, når vi har kommet over ruden, kommet godt ud i alle hjørner og kanter, så tager vi den her, nu er jeg færdig. Og så har jeg låget her. Sætter vi låget på. Tut. Skruer den her fast. Så er den ligesom indkapslet. Så er den indkapslet, ja. Og så kan vi lægge den væk, og så er den klar igen til næste gang. Yes. Nå. Nu ruden, den kan jo ikke se sådan der ud. Så det skal vi lige have styr på, hvordan vi lige får fjernet det. Ja. Du har fundet noget vand frem? Ja, jeg har fundet noget vand frem. Og arbejder ikke med noget højt tryk eller noget. I kan også bare tage jeres vandslange derhjemme. Og så er det simpelthen bare, altså, lad lige vandet komme på overfladen her. Og så brug jeres grydelapper. Og så simpelthen lige få opløst produktet her, hele vejen rundt. Man kan også godt, hvis man føler for det, lige tage en vaskehandske eller noget andet, og ja, opløse det på den måde. Ikke? Og der kan man se her, jamen, nu er forruden, den er helt flad her, hvor jeg spulede vandet af, og det er jo gerne sådan, at den skal se ud, at der ikke er nogen vandperlende effekt. Og oplever man den her vandperlende effekt nogle steder, jamen, så kan man lige tage produktet en gang mere, og lige køre hen over fladen. Jeg kan se heroppe. Se, kan du se det heroppe, Anders? Der er lige et par helligdage. Så der skal du lige gå hen over? Ja, der kunne jeg godt lige gå hen over overfladen en gang mere, du kan se. Nu har jeg så et spørgsmål, det kan man se her i kameraet hernede omkring, Mathias. Der er ligesom om, der sidder sådan nogle prikker og noget forskelligt. Er det noget indvendigt, stenslag? Det er nogle stenslag, jeg har været så heldig med. Og der er også noget, som der sidder herinde der. Ja. Det er så, noget på indersiden af forruden. Så man kan sige, det er egentlig ikke, fordi vi ikke har renset ovnet. Det er simpelthen stenslag, der gør, at den ikke ser rent ud, hvis det, man kan sige det sådan. Ja, men jeg vil også sige, at hvis din rude den er beskidt på indersiden, så kommer det altså også frem her, når vi rengør det her. Så det, man skal kigge efter, det er nok mere det her, som du siger, inde på nu her med vandflow. Ja, den vandperlende effekt, men også når du kører hånden hen over ruden her, føles den glat, ja. Jamen, så kan vi nok også godt regne med, at vi har fået alt af overflod. Så har vi fået renset den, så den er klar til at få en rude for sig. Lige præcis. Ja. Nå, jeg vil lige få spulet resten af vandet af, yes. Og så kan vi lige komme tilbage til konklusionen. Ja. Og til Mathias, der har været smartere, at du har taget hæveslangen. Ja, faktisk. Nå, men jeg kunne egentlig godt tænke mig at høre ad derude. Sørg for at få rengjort jeres ruder sådan med et slippemiddel, inden I putter jeres rudeforsegler på, eller pusser I det bare med en glasrens. Hvad tænker I? Hvad tænker I, der er godt nok? Gider I at gå her og gøre det her hele vejen her, eller springer I lidt over, hvor gæret er lavest? Det er nogle sæsoner, hvor det er vigtigere end andre at få gjort de her ting her? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes da ikke, men jeg synes... Ej, jeg vil faktisk vente over og sige, bruger vi penge på en rudeforsegler, så synes jeg også, man bør gøre det her step her, fordi man får bare ikke den performance ud af produktet, hvis man påfører det i en overflade, som der ikke er klargjort ordentligt. Jeg hører nogle gange nogen, som der skriver til os, at jeg har påført det her produkt her, og efter jeg har påført det, der hopper min viskerblad, eller jeg synes, at vandet ryger ikke af med fartvinden, ligesom I siger, det skal. Og der må man også bare sige, at mange gange så kommer det simpelthen ned til forberedelsen. Så, fordi hvis man så spørger, jamen, har du husket at gjort sådan og sådan, inden du påførte rudeforsegleren, så er svaret i mange tilfælde, det har jeg ikke lige fået gjort. Så hvis man nu sørger for at lave det her step her, jamen, så får man altså også bare meget bedre performance ud af det produkt, som man har købt. Og nu den her Laco Roll-On, glass compounden her, det er jo sådan noget til en god 100 kr. Så og jeg vil sige, at rudeforsegleren den koster typisk cirka det samme, når man skal have en god rudeforsegler. Så et par 100 kr. For at have en god forsegling af ens ruder og glas, det synes jeg ikke er galt. Så lad være med at spare det her step her væk. Ja, man kan sige, at ud fra hvor meget det regner i Danmark, så får man lidt mere værdi ud af det, kan man sige. Måske absolut. I vinterhalvåret, end man gør i sommerhalvåret. Jo, det kan man sige, at selve rudeforsejlingen, det gør man så absolut. Men man kan sige, om sommeren, der kan man også have den her effekt her, at insekter og sådan noget der, det splatter ud på ruden. Og en god sprinklervæske kan have svært ved at fjerne det, og det kan også være svært at fjerne det, hvis nu
at insekterne de har siddet på ruden i lang tid, og de virkelig er bagt ind ude i solen, jamen der kan vi med den her glass compound roll-on også få fjernet den og virkelig få på forruden helt ren. Yes. Nå, så er der aftøjning. Ja. Sidste step i processen i klargøring af din forrude, det er simpelthen at få tørret vandet af. Så, så tag et godt fiberhåndklæde, og så lige at få tørt overfladen af. Og er der kommet lidt vand og produkt sådan hist og pist, så sørg også lige for at få det væk, sådan så du ikke har nogen kalkpletter, som du efterlader. Så kan du starte forfra. Hvor tør skal den være? Skal den være knæstør, før man går videre i forhold til påførsel af en rudeforsegning? Ja, det skal den være. Ruden yes. skal være helt tør, inden vi putter en rudeforsegler på. Nå, Mathias, du har fundet et par glasklude frem. Hvad, hvorfor det? Jamen lige præcis. Nu har vi fået, rengjort ruden i bund. Vi har fået vasket produktet af. Og også lige tørt det værste vand af. Og nu tager jeg egentlig bare lige med et par glasklude, bare lige for at sikre, at ruden den er fuldstændig tør og strippefri. Og så, hvis vi ønsker det, jamen, så kan vi jo tage ud og køre fra nu af her. Men det er også, hvad skal man sige, herefter, at du kan starte med at kigge på og påføre din rudeforsegling. Så en helt tør rude er vigtigt, inden man går videre til en eventuel rudeforsegling. Lige præcis. Jamen, det blev da meget godt det sorte hernede, Mathias. Ja, lige præcis. Nu var det her stykke her, hvor vi lige var lidt ekstra opmærksomme, fordi at det var der, hvor der sad lidt kalkpletter. Men det var egentlig også bare lige for at vise, at vi også kunne få fjernet det ordentligt. Hvis du nåede så langt, så tak fordi du kiggede med. Husk at give videoen et like her, og hvis du allerede abonnerer på vores YouTube-kanal, husk også lige at abonnere på kanalen også, hvis du godt kunne tænke dig at få en masse godt bilpleje-tv direkte i din YouTube-feed. Vi ses i den næste video. Hej!